Hej Victor. Hej. Har du lyst til at præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Victor. Jeg er 18 år gammel og en transkønnet fyr. Ja. Og du har oplevet meget had. Ja. Og mobning. Og især på TikTok også. Kaffe. Hvor både personer derfra anmelder dig, og TikTok også blokerer dig, fordi de tror på, at du er gammel nok og sådan ting. Ja. Og også på grund af transkønnet. Ja. Hvad med dine forældre? Mine forældre er fine nok. Jeg snakker med min mor. Jamen, de kan godt acceptere det, eller? Nej, ikke helt. Nå, okay. Ja. Hvornår kunne du mærke den følelse for første gang? Jeg tror, alle har vidst det på en eller anden måde. Du vidste det altid, eller hvad? Ja, altså, det startede jo med, at jeg sprang ud som betonlesbisk. Som lesbisk? Ja. Og så endte det så med, at jeg fandt ud af for 3 år siden, at jeg var transkønnet. Okay. Hvordan fandt du ud af det? Hvordan jeg kunne mærke, at jeg ikke var ligesom alle de andre piger. Jeg gad ikke det der make-up, kjole, sådan nogle ting. Jeg hellere ville lege med biler, spille fodbold. Ja. Okay. Hellere være sammen med drengene. Okay. Og så kunne du mærke, at du blev nødt til at komme ud med det. Ja. Og hvordan reagerede din omgangskreds? Altså, nogle af dem fik et chok, nogle af dem vidste jo allerede godt. De var slet ikke i tvivl. De sagde, Victor, det har vi altid lagt mærke til. Ja. Og så kom du så på TikTok, har du også sagt det på Facebook? Ja. Hvordan reagerede folk derinde på Facebook? De reagerede faktisk fint nok, fordi jeg først startede ud med at lave et opslag på Danmarks Transkønnet, som er en profil for os, der er transkønnet. Ja. Så skrev jeg derinde, hvem jeg var, og hvor gammel jeg var, og at jeg var transkønnet og sådan nogle ting. Og de tog rigtig godt imod mig. Okay, fedt. Det er godt. Og har du været medlem af nogle grupper, hvor du mødes med nogen? Ja, altså, jeg er jo medlem af sådan TikTok, transkønnet. Altså en gruppe, der hedder Danmarks Transkønnet, og så er der noget, der hedder Danmarks Unge Transkønnet, så jeg er medlem af sådan 7-8 forskellige grupper, og så fedt. Nogle gange mødes vi, ikke? Fedt. Så på TikTok, så føler du dig meget, altså jeg kan huske en video, hvor du lige var ked af det græd, og det gjorde under sent, det gjorde rigtig under sent. Kaffe. Hvad skete der? Altså, hvad gjorde folk, der fik dig til at kunne bryde sammen? Jeg tror, at på grund af, at jeg lagde den video op, og så også fordi, at jeg vil vise verden, at man ikke kun er glad, at det også okay at lægge en video op, hvis man er ked af det. Ja. Så når folk presser en, altså sådan, får så meget hate, som transkønnet gør, som også nogle andre, der gør. Så jeg synes, det var meget vigtigt at lægge den video op. Ja. Ja, den går under at se, men det er en historie i sig selv. Ja. Får du dødstrusler? Nej, heldigvis ikke. Det er godt. Men hver gang du prøver at komme på TikTok, så prøver at snakke til folk om din ens køn og identitet og sådan. Ja. Inspirere folk. Mm. Så bliver du altså bandet? Ja. Jeg har haft 16 profiler nu. 16 profiler? Ja. Og kan det være måske, at det er fordi, at TikTok ikke vil have transkønnet på det der? Det tror jeg ikke, fordi der er jo mange andre transkønnet end på TikTok. Ja. Jeg tror, det er mere, at hvis folk har ondt i røven for at sige det pænt. Ja. Men det er utroligt så, at du kan blive bandet, at de kan bande dig. Det er utroligt, at det forstår jeg ikke. Det forstår jeg også sgu heller ikke. Altså, du må have en, ikke en personlig profil, du må have sådan en business profil. Ja, jeg startede jo med at have en privat profil. Ja. Den gik så også godt, men den blev så også spændende. Så det er lige meget hvilken profil, jeg prøver, så går det bare galt. Ja. Har du nogensinde følt det forkert?
Ja, rigtig mange gange. Jeg tror, alle, der sådan er anderledes, føler sig forkert på en eller anden måde. Men som jeg også siger på min egen TikToks, kæmp for den, du er. Behandle andre, som du selv vil behandles. Jo mere du kæmper, jo stærkere bliver du også. Ja. Har du nogensinde overvejet selvmord? Ja, et par gange. Ja. Men jeg har ikke gjort det, heldigvis. Ja, det kan jeg se. Ja. Men jeg kan godt forstå, at du har været ked af det og sådan ting, og haft skidt med det her. Ja. Kaffe? Desværre er der mange, der ikke forstår det, og ikke vil acceptere andre mennesker, der tænker anderledes. Ja. Og har anderledes følelser. Hvad tror du? Tror du, regeringen kunne gøre noget? Jeg tror, hvis de nu lader mærke til, hvor mange der faktisk er anderledes, og hvor mange der faktisk er ked af det, fordi de får enten hate, mobning, et eller andet også over i skolen. Så hvis de nu siger, laver for eksempel en uge eller en dag for os, der er anderledes, ja, så kunne det måske være, det hjælp. Ja. Og du er nemlig på TikTok. Jeg vil gerne være på TikTok for at vise, at det er okay at være anderledes. Ja, altså ja. Som jeg har sagt på mange af mine videoer, jeg er ikke på TikTok bare for at være på TikTok. Det er ikke bare for at se, hvad for nogle videoer der er. Jeg er på TikTok for at komme med et godt budskab til folk, og så er jeg også på TikTok for at inspirere de unge mennesker, for at fortælle dem, at det er okay, ja, hvordan de er. Har du så fået en kønsskifteoperation? Nej, jeg har desværre ikke fået en kønsoperation endnu, fordi jeg er dårlig nok i gang med noget. Jeg har været til én samtale, og nu skal jeg til min nummer to samtale her lige om lidt. Er det stressende? Jeg kan godt forholde mig, at det er stressende. Og... Det er det også, men det er på, hvordan du tager det. Hvis du ved tingene på forhånd, hvad der sker og sådan noget, så er det ikke lige så stressende. Okay. Men på et tidspunkt kan det lade sig gøre, at du kan skifte køn? Ja. Ja. Hvis jeg heldig kan jeg allerede starte på testosteron, altså på de mandlige hormoner, om en måned. Fedt. Det er fedt. Det synes jeg fandme er fedt. Nu kommer solen kræfterne igen. vi er jo lidt uheldige med vejret, synes jeg. Ja. Yeah. Først var det blæsevejr, og nu er det solskin. kaffe. Hip, hip. Men til de haters, der findes derude. Kaffe. Hip, hip. Hvad er dit budskab til dem? Altså, det er jo lige det. Altså, jeg har bare at sige til haters, prøv at tænke på, hvis det var jer derude. Prøv at tænke på, hvis nu det var jer, der var transkønnet, eller et eller andet, eller bare anderledes, eller har Tourette, som Nikolaj har. Så prøv at tænke på, hvordan du har det, når du mobber en. Fordi det er begge veje. Ja, det er rigtigt. Bor du stadig hjemme så nu? Nej, jeg bor alene. Jeg bor på kollegie. Okay, det er godt. Altså, jeg tænker på, hvis du boede hjemme og har svært ved at omgås med familien, fordi de ikke rigtig kan acceptere det, så bliver jeg tænkt, at du må finde et sted, hvor du kan være. Ja. Findes der ikke kollegier for transkønnet? Nej, det gør der desværre ikke. Men det kollegie, jeg går på, så de er mega søde. Ja. Jeg sagde jo allerede til dem, at jeg vil hedde Victor dagen efter, jeg startede. Og de har lige siden der bare kaldt mig for Victor, og bare taget mig som jeg er. Fedt. Taget mig som en af drengene. Fedt. Så det er meget rart. Ja, det er super fedt. Det er jeg glad for at høre. jeg har været lidt bekymret længe for dig, altså. Ja. Tænk på, at det må være skrækkeligt at gå og føle, man er alene. Det er det også. Så også, når man har prøvet, som jeg har, som jeg også har fortalt til min TikTok, at jeg har også prøvet at blive overfaldet, og jeg prøver at blive overfaldet. Men, ja, men jeg rejser mig op igen. Jeg kæmper videre. Ja. Og det er det vigtigste. Og når du sidst fået tæsk? Det var for 3 uger siden, faktisk. Okay. At det var bare nogen, der havde transkønnet? Ja. Hold da op. Det er voldsomt. Men respekt for, at du tør at sige det. Tak. Og så du er sej. Mange tak. Altså, den ene af de mest sejeste, jeg mødte på TikTok, altså. Tak. Fandme vildt. Ja. Og jeg er derude, der har tissemand. Eller nej.
eller nej, ja, eller dem der har følelsen af at være, at have følelsen af at være en anden, det er okay at have den følelse. Ja, lige præcis. Ja. Men som altså, man er, og man kan ikke ændre på at være en anden, eller man kan ikke ændre på at tissemand. Åh, nu kæft med det tissemand. Man kan ikke ændre på at være have en følelse af, at man er anderledes. Det er okay at være anderledes. Ja, præcis. Ja. Det er i hvert fald meget vigtigt. Ja, det er det. Og nu lærte du så at acceptere dig selv. Det gjorde jeg nok først her i år. Jo. Ja, da jeg startede på min skole, fordi de tog mig, som jeg var. Det er okay, som jeg var. Jeg får meget støtte lige pt. Af en af personalerne derude. Ja. Der hvor jeg bor, så det er meget rart. De kan også, altså, det er også vigtigt, hvis du nu skulle til CKI, så er det også meget vigtigt at tage en voksen med. Ja. Fordi ikke nok med, at du får ting at vide, så er det også meget rart for f.eks. forældrene at vide, hvad der kommer til at ske i forløbet. Ja, præcis. Ja, nu regner det. Ja. Men tak, fordi du vil komme. Jo, tak. Kaffe, kaffe. Ha' en god dag.